Lad os gå. Så, hvis I husker det her med afleveringspligter, ikke? Det er jo den første, der kunne prøve at udtale sig fra. Og at sådan nogle savlige... Det skal blive israelske agent. What the flip, man? Men lad mig lige det. Og så har jeg skrevet en mail og sådan en kode. Du har den her sms-korrespondance, og så har du et hændelsesforløb, som... Hvad er det? Det er en edderkop. Kan du høre, at nu er så kontent? Ja, det er nogen, jeg kan ikke lide edderkopper overhovedet. 2 eller 3 bliver edderkoppen. Nej, det er en edderkop. Det er en edderkop. Altså nogle retrænere, der sidder mod andre løber. Da den vil svare, kommer man til at svinge hammeren mod højre, som inden. Og så har man en argumentation, der måske ikke helt hænger sammen med det, man kan konkludere.
arbejde på noget. Men vi skal have lært at gøre rent herfra. Paragraf 75, lille a, stykke 3, nummer 4, eller hvad det er til gengæld. Afslag på noget. Og hvad siger, altså det er meget kort. Så vi vil være direkte. Og sådan noget, jeg ved mange. Ej, hvor hyggeligt. Ej, det er første gang, vi fandt det sammen, er det ikke? Ej, hvor hyggeligt. Seriøst. Jeg føler også, at dagen har været så god, fordi vi har hængt det så meget. Det er eneste, vi alle sammen til fælles brug. Wow, det er jo også, der var så smukke kvinder. Vad ska man fira? Vad kanske vi gärna? Nu är det jag när han är Tak. Værsgo. Den har den så sindssygt. Har du gjort den faktisk? Ja, hvad skal du for den der æst der? Ja, det er det. Hvad fanden går du på? Hold gør bare ting.
De henter til, at staten også har en positiv forpligtelse på det her område, ikke? Hvad er en anmeldelsespligt så? Altså, det er, at så fortæller man politiet for eksempel, at man har tænkt sig at demonstrere et bestemt sted på et bestemt tidspunkt, men det er ikke, altså det må man gerne, jævnføre en grundloven også. Ja. Så selvom staten ikke må stille krav om sin tilladelse, så må man ikke ret. Så når man læser rundt af grundlovens 79, så sidder man og tænker,